Er det dig, der er kromutter? Ja. Det er ikke mig. Hvor er kromutteren hen? Det må være Jorden eller... Jorden. Eller vi prøver lige at finde hende. Ja. Joachim, hvad laver de her ude på broen? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg heller ikke helt. Hvad laver I her? I banker pæl i. Okay. Ja, det gør. Yes. Og virker det? Ja, det virker. Det er fantastisk. Så den kommer rent faktisk ned i vandet? Nu har vi fået en pæl ned, og det er kun taget 10 minutter. Ja. Jamen, det er jo bare... Det kan ikke være bedre. Tålmodighed, det lønner sig. Ja. Fint. Nu er vi oppe på taget igen. Jamen, så er der en, der hedder Joachim her. Hvad laver du, Joachim? Jeg arbejder taget. Arbejder du med taget? Ja. Hvad laver du oppe på taget? Jeg skraber snuller ned. Okay. Ej, det må vi lige se bagefter, hvordan det foregår. Mm. Og du drikker noget kaffe? Okay. Hej, hvad laver du? Jeg vasker taget. Okay. Men kan du vise os, hvordan du gør? Jeg bruger bare fødderne sådan her. Men selvfølgelig bruger min far ikke fødderne. Han bruger selvfølgelig kosten. Okay. Jamen, falder man ikke ned, når man er heroppe? Nej. Selvom der lige har været regn. Okay. Der er gang i den her. På pladsen. Byggepladsen. Når isen simpelthen løfter broen op her. Og de arbejder simpelthen som sindssyge for at finde en løsning på det. Det kan man jo sige, det er en krabbe på land. Det kan næsten kun gå galt. Men lad os nu se, om det ikke lykkes for dem. Ellers er resten af broen, den er som den skal være, undtagen lige derude. Foruden, klarer vi senere. Hvordan skal du arbejde frem, formand? Helt fint. Ja. De er helt vilde hernede. Okay, så du er godt tilfreds med arbejdsindsatsen? Må den ikke. Så er der pølser. Og de er svære at styre. De er svære at styre, okay. Især når der skal være ølpause. Er det godt at få noget ketchup, Joachim? Ja. Har du haft en god dag i hyllet? Hva? Hund? Har du det? Kan du bjef? Hvad? Så er du ved at være bro igen, eller hvad? Ja. Så har de simpelthen lavet broen her. Ja, I har jo en snor ret ind efter herovre. Jamen, det er nogle dygtige mennesker, det er det. Og de, prøv at se, millimeter, millimeter. Ja. Så er dagen ved at være omme. Det har været hårdt. Slidsomt.